Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365.
365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg
ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet
fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at fakta skal hedde 365. De kunne have heddet fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at fakta skal hedde 365. De kunne have heddet fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at fakta skal hedde 365. De kunne have heddet fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at fakta skal hedde 365. De kunne have heddet fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at fakta skal hedde 365. De kunne have heddet fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at fakta skal hedde 365. De kunne have heddet fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at fakta skal hedde 365. De kunne have heddet fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel.
Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til
legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365.
Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide.
Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365.
365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg
Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet
Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel.
Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide. Fakta og små børn, dem kan jeg godt lide at lege med. De små børn leger jeg med til
legepatrulje. Det er ærgerligt, at Fakta skal hedde 365. De kunne have heddet Fakta, men de blev bare til en 365. 365, 365. Jeg vil gerne lege med små børn til legepatrulje. Eller hvad, det ved jeg jo ikke, men alligevel. Jeg var i 365 i dag. Jeg så små børn, men dem kunne jeg ikke lide.